og velkommen til. I dag så spiller jeg noget Tekkit. Yay! Yay! Det er rigtig fedt. Ja, men vi skal starte. Hvad skal vi kalde det? Fuck. Vi kalder det kalder det bare Tekkit World. Skal vi lige have nu? Ja, det er fint. Skriver vi Tekkit. Hvorfor rammer jeg de forkerte knapper? Dear World. Create new world. Building terrain. Eller terræn. Det er bare en fantastisk miljø. Ja. Også lige en ørken. Pæs. Skal vi have? Jeg er ikke så god til det her Tekkit halløj, så. Så ja. Nu må jeg bare vende til. I kan bare skrive ned i kommentaren, hvad I synes, og hvad I gerne vil have mere af. Hvorfor er det der er ikke mit skin. Nå. Sådan, så bygger vi. Hov. Hvorfor? Lige så godt have lavet en lidt svær. Dumme før. Vi har sagtens bruge de her saplings. Alle ressourcer man får i Minecraft eller Tekkit, det er ressourcer man kan bruge. Undskyld hvis min mikrofon er lidt dårlig. Jeg skal nok have lavet det. Jeg skal nok få lavet det, hvis den sådan lyder lidt. Hvis jeg lyder lidt hæs. Nej, det lyder ikke sjovt. Fuck that shit. Det er mega fedt, det er vinterferie, så kan jeg bare sidde hjemme. Spille. Yeah, bitch. Yeah. Hey, ham her, din dumme får. Din dumme får. Det er bare noget, man siger til hverdagen. Ja. Din dumme får. Jeg er meget, meget god til dansk. Meget god til dansk. Sindssygt god. I'm good to Danish. I'm also good to English. Ja. Lige i starten bliver det nok lidt kedeligt. Jeg sætter lige min mikrofon lidt længere væk. Ja, er du fint med jer? Ja. Men en eller anden, ikke også? Send en video af, hvordan I bruger Twitch, for jeg fatter ikke en skid af det. Altså seriøst. Jeg mener det. Altså slet intet. Jeg er bare sådan op i min hjerne, så er der, når man ryggen fotograferede min hjerne, så kunne man godt se, at der ikke var noget. Ja.
har ikke mistet noget mad endnu. Hvad har vi den på? Peaceful. Hvad stod der? Saving level. Nå. Vi er ude i ørkenen. Vi mister mad allerede. Det vil være lige i starten, så sætter jeg den bare lige på easy. Easy peasy, baby. Nej, hvad er det? Hvad er det? Er det en vulkan? Siger det? Det er simpelthen en vulkan. Fuck, jeg elsker. Vel lige, jeg sætter det lige. Nej, det gider jeg ikke. Lige i starten, så gør vi bare lige sådan her. Hvad fuck er det for noget? Nå. Det er bare cobblestone. Bare shit. Haha. Ja. Måske bliver det... jeg glemte at tage tid for helvede. For satan der. For helvede. Vi tager bare 15 minutter. Herfra. Kun der ørken og ørken. Vi går rundt og render rundt i en ørken. I en ørken. Vi er på vej til dig. Den har jeg i hovedet. Det er så irriterende. Det er helt vildt mærkeligt. Nej, nu har jeg også den i hovedet. Ej. Ja, og det er fedt. Her i foråret, så fik vi en ny kat. Den hedder Marley, og den er så sindssygt sød. Det er så fucking vildt. Det er mega... Den er så nuttet. Den rammer så godt nok lige før, men... Her er der noget, man kan... Der er et lille lak. Og også et lille lak. Hvorfor lækker det hele tiden? Nu lækker... Stop så med det lak. Ej. Hej Ko. De kan fandme løbe hurtigt. Kom her. Nej, din ko. Nu skal vi finde noget træ. Vi skal have tage lidt træ. Det er godt nok et spøjstræ. Nå, det er mine. Ej. Nej. Hvad vi laver lige Whoopsie. Hov. Hvad lige? Kan man egentlig gøre sådan her? Det er mega fedt. Så kan man bare lige lave sådan en fed en. Jeg tror lige, jeg lægger tingene her. Jeg ved hvad, jeg laver også lige. Hov. Skal vi ud på eventyr? Have os godt liv. Vent lige.
Så er jeg tilbage. Det var bare lige vores kat, der sådan lavede lidt rod og rav i det. Jeg skal også lave sådan en skål. Nu er vi allerede i gang, så kan vi lige så godt lave et sværd også. Og så graver vi os ned. Bare sådan lige ned. Nå, her Marley. Vil du gerne nusses? Han er så sød. Jeg nusser ham lige lidt, okay? Jeg kommer tilbage, når jeg lige har nusset ham. Så er jeg tilbage. Ja, han elsker at blive nusset. Han er så sød. Jeg kan ikke finde hvad du er der for helvede. Bed. Yeah. Molly, du er så fed. Molly, du er en lille bø. Molly er en bø. Ej, det var gravel for helvede. Ja, det var gravel. Så man fandme sætte hende i jord. For satan, ja. Shit. Ved du hvad, jeg gider ikke rigtig. Vi ses, og så kommer jeg snart tilbage. Vent lige. Jeg skal lige se, hvor lang tid jeg er tilbage. Og den er også færdig om 8 minutter. Jeg gider ikke mere. Vi ses. Hej hej. Peace. I don't mean it.